kører her en vinjebyggestue. Jeg prøvede at vende den bag og skære om, så den pakker, i stedet for at rive op i det. Det skulle blandt andet være godt for sneglebekæmpelse. Der skal helst lige trimmes eller pakkes efter, og det må helst ingen stakker være i marken efter. Det synes jeg, at den klarer helt fint. Og fordi kigget er vendt, det bevæger godt til, at den kan køre i flaut og lave solbærstepperegning. Så. Den kan selvfølgelig også suge eftergrød, olierig eller fuld sennep. Det er diesel med til en lang dag.